Hejse og velkommen til vores første sjove video. Ja. Vi har med os, og han er mærkelig. Og nu skal vi se udenfor. Nu ser vi udenfor. Lad os se, hvad vi kan se. Vi kan se en dum mor, som der ikke gider at lukke vinduet endnu. Og vi kan se mig med mit blafrende hår. Nu lukker hun vinduet. Klappe. Han mener, at vi i morgen skal bage. Okay, han prøver at gå under cover. Han prøver. Nu ligner han bare en nørd med briller. Nej, jeg siger her, Bolinda. Hvis du vil møde en, der hedder Linda, så går derhen. Så går derhen. Ja, jeg kan åbne! Sombrero. Ja. Somebody. Vi spiser luft. Mads, vi skal spise luft. Mads, vi skal spise luft. Hvorfor kan man ikke spise luft? Det er din skyld, Mads. Mads, det er din skyld, vi ikke kan spise luft. Nu kan vi spise luft. Det smager ligesom is. Jeg er glad, jeg får ikke noget i øjnene. Den låner dem lige. Nej. Mads vil ikke dele. Mads, han er ikke dele. Hvad er han? Han vil ikke dele. Mads vil ikke dele. Mads er dum. Han vil ikke dele. Ja, der var jeg vil ikke dele. Jeg vil gøre lidt som en hund. Evnen, der ikke... Felix. Af hvad? Hvor? Hvor står der? Af hvad? Okay. Hvor står der Felix Schmidt? Nu står vi i bloggen, okay? Af hvad? Det er uploades. Altså, der er gået 3 minutter og 22 sekunder. 24, 25, 26, 27, 28, 29, Og nu står vi i bloggen, ikke? 30.